Jeg vil gerne vise, hvordan jeg laver mine indtagninger. Og det er indtagninger, man kun kan lave, når man hækler rundt. Og da jeg starter med at stikke ind i den forreste maskebue, hvis den vil, der, og ind i næste maskes forreste maskebue, og igennem, så bliver den faktisk, når man så hækler lidt videre, så bliver den faktisk nærmest usynlig. Se, man kan næsten ikke se den. Jeg vil lige prøve en mere. Det var i forreste maskebue, og i den næste igen forreste maskebue, og så bare ligesom en almindelig fastmaske. Laver lige en mere. Det var en almindelig fastmaske, og så en indtagning i forreste maskebue, og ind i den næste maskes forreste maskebue. Jeg håber, at der er nogen, der kan bruge det til noget. Det var alt for mig. Hej hej.